Okay, løb. Okay, fik du noget godt? Vi så for en sådan pjæs. Jamen, fik du noget? Ja. Det er ikke om, at vi begge to for dobbelt chest. Men det vil være åndssigt, hvis man gik efter dobbelt chest. Og pilene kunne jeg godt bruge, for jeg har allerede en bue. Tak. Jeg har to buer. Hvad er der, lille mis? Sådan piver lidt. Jeg kigger ud af vinduet. Kigger ud på verden. Du gav boom! Men hvis det var den værste idé, du har haft længe, du har løbet ind i vores bord. Ja, jeg blev bare nødt til at gøre det. Nå, lad os kunne se på alt det med hjernesvær og sige hej. Løb videre! Tænk ikke på mig! Tænk på dig selv! Åh nej, jeg tror jeg lægger. Jeg synes, jeg så vil stå stille. Nej, vent, jeg lægger på stedet. Jeg har nødt til at have noget loot til dig. Okay, her, der er nogle bukser, og den der, og så får du min hat. Hvad for en våben har du? Nå, er det samme våben. De er tvillinger. Det var fordi, det er mig, der givet dig. Nemlig. Normalt havde jeg kun træen. Det bliver meget bedre nu, fordi lige før da vi begyndte i gamet, ikke, er der sådan lagget og lidt, der træder. Der er noget, der drejer rundt sådan her. Der er sådan her. Du har ikke bukser på. Ej, hvor er det pinligt. Og lige kom lige her. Du skal altså have bukser på. Ja, så har jeg en ting til dig, for som tak for bukserne. Ja. Hvis du vil have den. Rundt uden trøje på, som alle stærke mænd gør. Bare lige her. Eja. Uhat. Bare lige her. Ja. Tak. Hvad er det her, Oli? Prøv at tjekke den der, der står faktisk noget på den. Jeg havde også sådan en der. Makes you invisible. Oversat gør dig usynlig. Hvor lang tid pas? Så lang tid du... Åh, hvor lurt. Bare lige her. Det er lurt. Bare lige, godt tilbage. Det er lurt. Hey, der er en, Niklas, kom ind. Derfor skal du have pil. Attack. Skål. Du er en skov. Skyd ham, Molly. Jagt ham, Niklas. Den der bu, hvor du bare hæv. Au. Au, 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 det går ondt det der, det går ondt det der. Flyt dig, jeg er klar. Wow, jeg rammer bare ikke i dag. Kæft, hvor meget. Den der bu, den skal du bare have. Det er så sige, en bu, den er min. Guldsvær er bedre mit jern. Pile tager jeg. Og lige der, jeg lige... Eller jeg beholder lige sådan 8 af dem. Ja, jeg tager bare. Jeg har 40 af dem. Åh, det der, du synes, awesome. Hvorfor har du bare bygget min lille ødelagte bu til en meget bedre... Til en meget bedre. Og havde han en guldhat, please? No. Har du en guldhat? Nej. Nej. Så kunne der være næsten guldmand. Nej, for jeg har guldsko nemlig. Så kunne jeg have været fuld guld. Hey, Niklas her. Fordi du fik kældet, så har jeg hatten af for dig. Det er den. Ja, og dårlig vits. Dårlig vits. Kæft, man vil styre, man. Nush. Rock and roll. Ja, jeg kan lave et stensvær. Hvor er der en crafting table? Det er da ikke en anden måde at spawne, eller hvad? Ja, jeg har et tilbageslag spade. Jeg har et tilbageslag, Oliver.
Det er ikke, at vi har fundet en masse ting, men vi har ikke plads til det. Nå, det er nok mig, så du havde jo bare plads. Night vision, potion, stream. Prøv lige, har du lidt bedre guldstøvler til dig, når det er? Nika, så er der en chain til spil. Nope. Ah, crap. Nu skulle jeg have været chainmanden. Du kunne bare have været alting. Ja, yeah. Nika, så du kan en guld til spil. Nej. Jo, du vil. Nå, lige nu skal vi ikke herfra. Ja, tak. Ej, jeg skal have fundet min crafting table. Ja, tak. Nej, nej. Hvor er det henne, Niklas? Hvor er det henne? Ej, hvor er vent, jeg har sgu også stensværet på mig. Upsi. Det havde jeg åbenbart fået fra... Idiot. Det der halløj der. Jeg kan være fuld leder, mand. Okay. Det vil bare være totalt spild. What? Okay, den er klar. Ja. Kig på mig. Lol, what? No. Hvor er din bold på? Hallo, hvor lige det her, du sagde, kig på mig for sig. Niklas, prøv lige at give mig en enderpøl, har du ikke en? Nej. Hey, Niklas, kom ind. Et skud, et slag. Nå, okay. Ja, der er ildspægt. Det er et flot økse. Au, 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 au. Så. Pile. Okay, her Niklas, der er 33, smøm lige ind. Olli. Et jernsvær. Du har et jernsvær? Ja, så godt du har diamanten. Her. Der er en pind. Et diamanter. Hvad? Et diamanter? Hej. Jeg ved godt, der er et jernsvær i, hvis du mangler. Nå. Det vil jeg da gerne af. Bum, sådan der. Jeg er bare fuld med crap. Blablabla. Der er jernstøvler der i, hvis du mangler. Jaha. Der er også jernbukser i, er der ikke? Nej. Der er jernbukser i, er der ikke? Hvad er den her ildspektor? Hvad har den her? Den har ildspektor. Hvad er den her, den er jo... Jeg kan ikke bestemme... Ja, Niklas, der er bukser. Prøv lige at tage den selv. Nej, for jeg... Niklas, jeg har en anden idé. Det ved du godt, Niklas. Gå væk med dig. Du ved ikke, hvad jeg skal. Guldmanden! Der var bare så selv mange kister. Og lad et crafting table. Lav diamant. Du kan fucking lave diamantsvær. Ja, og jernsvær. Ja, og jernsvær. Vi kan lave alt. Alt det, ingen andre kan. Hvad skete der lige der? Kæft, du klammer. Du var så tæt på, mit Minecraft crashede lige. Jeg føler, jeg crasher, men det... Hey, Niklas, du står stille. Ja, det gør jeg. Oh, nej, lægger jeg. Nej. Nå, okay. Okay, det gjorde ondt. Det er fordi, jeg er virus på min computer. Måske. Jamen, det har jeg. Den er fandme skam. Jeg skal også scanne den mine på et tidspunkt. Handling udført. Sådan. Nu er der ikke virus på mine. Ej, hvis jeg bare havde en... Hvad fanden hedder det? Enderpøl, ikke? Hvis jeg kunne afprøve, fordi jeg har en bue, hvor der står på Shoot out enderpøls. Så man kan teleportere sig af nogle steder. Men jeg bliver altid næsten ramt. Oj. Se igen, mand. Sådan. Åh, oh, helt... Åh! Oh, what? Åh! Oh! Det var mig, det var mig. Fejl. Jeg prøvede at åbne chesten, så... Jeg tænkte, wow! Olli, vi blev beskudt! Nøj, hvor sidder jeg dårligt, mand. Åh, oh, min ryg. Oh, hvordan er det så dårligt? Det lille mister sidder og kigger mærkeligt på mig, det går ind i ryggen. Åh, oh, fuck, der er deathmatch. Ja. Ja, tak fordi du sagde det. Det var det så lidt. Jeg vil altid sige det til dig. Jeg tror, de har meget andet end det her. Jeg kan ikke bare skyde en folk med min bue. Oh shit. Jo, man kan ikke komme folk før deathmatch. Pas på dig med en hest.
Stop med! Stop! Jeg skyder ham med hesten. Stop med! Stop! Stop! Skal jeg hele dig, så skal du bare det. Skød han? Ja, jeg skød ham der. Er du klar? Ja. 3, øj, 3, 2, 1, nu! Yay, jeg vandt. Du kan faktisk godt nå det, hvis jeg ikke dør. Nej, jeg dykker ned på bunden. Igen, faktisk. Ja, jeg taber altid. Jeg er så dårlig til deathmatcher. I hvert fald mod dig. Så, jeg vandt. 3, vi ses. Nej. Nå, alle sammen. Det var det for den her episode. Den anden vil blive lagt ud snart. Den der vil blive lagt ud snart. Og så vil vi optage igen. Jeg tror faktisk, vi kan lægge, hvis vi er heldige, kan vi nu lægge 3 ud i aften. Fordi jeg skal se Melodi Grand Prix, og det tager noget tid, og så kan det være, at jeg kan lægge nogen ud. Så vil jeg lægge, video ud imens. Og lige så synes jeg faktisk, at fordi de er så søde, de her fans, vi har i går. Ja. Så synes jeg, de skal have 3 episoder optaget. Det jeg siger, så skal filmer vi en tredje, så vil jeg se, om vi kan få noget smidt ned. Ja, det kunne fandme være klart. Ja, det bliver det først i morgen, men det overlever I så nok også. Jamen altså, nu kan I alle sammen høre, fans. Åh, jeg er lige lidt glad i jer, der kigger ind på vores kanal og ikke abonnerer eller hvad I vil. Og I bare kigger lidt, når vi optager eller sådan noget. I hvert fald, så vil jeg bare lige sige, at I får 3 episoder filmet i dag. Ja, yeah, eller i morgen. Nej, filmet i dag, men ikke lagt ud i morgen. Nej, ja, nemlig. Filmet i dag, men ikke ud. Sikkert ikke. Måske, hvis vi er heldige. 2 af dem, hvis vi er meget heldige. Nå, men altså, hvis vi er mega heldige, men jeg tror bare, vi skal stoppe. Ja. Yeah. Vi ses alle sammen. Tak fordi I så med. Husk at abonnere, husk at subscribe, husk at like, og ja, hjælp os med at vise, at I godt kan lide det her, vi laver. Og skriv, hvis I gerne vil se noget. Ja, noget andet, eksempel en anden game. Og at skrive hele tiden. Ja. Yeah. Vi ses. Farvel. Ja. Yeah.